Her er en lille video om det og samarbejde om og det at tage en beslutning. Og vi bruger e-mails, fordi vi sidder typisk lidt langt fra hinanden. Her er der en fyr her, der skal tage en beslutning, så han skriver rundt til sine teammedlemmer. 1 skriver tilbage til jer alle sammen, at det er okay. Nummer 2 gør det samme, hvor 3 og 4 kun skriver tilbage til dig. Nummer 4 skriver faktisk ud til en nummer 5, som også godt kunne have noget indflydelse på den her et beslutning. Nummer 5 skriver tilbage til jer alle sammen. Og du skriver så rundt til alle 5 igen, at det er den okay beslutning. Nummer 1 og nummer 2 skriver tilbage, hvorfor er nummer 5 inviteret? Og du skriver tilbage til dem, at det er måske ikke optimalt, men det er en fin nok beslutning. Nummer 5 skriver først rundt til en nummer 6, som så skriver rundt til alle sammen med nogle kommentarer til den her beslutning. Og igen, du skriver rundt til dem alle sammen om, at det er sådan der, og det er sådan beslutningen er. Og da du så endelig har lavet et final review, så skriver du rundt til alle 6 en gang til. Nummer 6 skriver så tilbage til dig med et forslag til en lille ændring, som du så accepterer og implementerer, og så skriver du rundt igen til alle sammen, og alle svarer tilbage til dig med deres accept. Og det er ikke sådan, vi kalder det på godt dansk, collaboration. 61 e-mails for at tage én beslutning. Det er måske så lidt på spidsen, men hvordan kunne vi gøre det her bedre? Hvis vi nu brugte et socialt netværksværktøj, for eksempel som Yammer, som ligner meget Facebook. Du skriver en besked rundt, alle svarer tilbage, alle kan følge med i tråden. Nummer 4 her skriver tilbage ud til nummer 5 og inviterer ham med på tråden, som så kombinerer ind på det. Og nummer 6 bliver også inviteret med. Og så der er ikke alt det, jeg skrevet frem og tilbage, men følger med på den samme tråd, og alle kan gå ind og acceptere til sidst. Prøv at tænke på, hvor meget tid og hvor mange e-mails man kan spare ved at bruge sådan et socialt værktøj. Hvor vi alle sammen sidder og skriver ind på den samme historie. Det er nemt at finde igen, og vi undgår en hel masse e-mails. Og det er, at vi får nogle folk, som alle sammen bliver glade, og hvem vil række hånden op og synes, det her det er godt? Korrekt. Lad os nu komme i gang.